Ej, hvorfor fanden skal de larme sådan? Nu er vi så ellers klar til det vigtigste. Nej, det næste. Nej, det tredje vigtigste på sådan en grillbord. I dag skal vi lave kartoffelsalaten. Eller bare en salat. Vi skal faktisk lave to slags kartoffelsalat. Og de er sådan lidt forskellige approach. Den ene er sådan den ret klassiske, og den anden er så, hvordan jeg måske vil lave det. Den første, vi skal lave, putter lidt grillet broccoli i. Jeg har allerede lavet nogle kogt nogle kartofler, som også er pillet. Så griller vi lidt bacon, fordi det er nok den bedste ingrediens til salater. Og lidt tomater, og lidt bare en ganske enkelt en lille smule salat, og så griller jeg også lige nogle løg. Og mens de lige står og griller, så kan vi jo gøre dressingen klar, og vi kan også gøre dressingen klar til den anden, fordi det skal lige have lidt tid, det her. Men jeg starter som sagt med at ligesom, altså for at ligesom kunne nå det hele, med at grille nogle løg og grille nogle broccolini og stege noget bacon, også på grillen. Det var bacon. Så skal der løg og broccolini. Og der kan du også godt tage almindelig broccoli. Jeg synes bare, det er så nemt det her, ungerne kan godt lide det. Det giver en god røg, sådan noget bacon. Luk til. Gemmer vi på det. Vi venter lige med tomater og salat. Det vil jeg gerne have til sidst. Og så har jeg sat en fin skål. Den finder jeg lige. Der var skålen. Og det jeg faktisk godt kan lide, det er, at hvis du laver dressingen i skålen, så når du kommer alle elementerne i, jamen så har du faktisk den her, hvor du sådan lige kan køre det hele på, så du mister ikke noget. Der bliver i den lille skål, du rører det i. Og så er det bare sådan, så ligger det der bare, og det er jo bare også en måde at spare opvask på, tror jeg. Men i hvert fald, som mange andre gode salatdressinger, det er sådan lidt en vinaigrette-ting, det her. Jeg starter med det, der er en 4-5 spiseskefuld olivenolie. En lille smule æbleeddike. Så kommer jeg lidt sennep i. Og så er vi der faktisk. Altså, der er ikke meget mere end det her. Og det gode er, når du så kommer de varme elementer i. Når de kommer ned i det her, så er det som om, de trækker allerede noget af smagen til sig med det samme. Jeg vælger så lige at supplere op med en lille smule timian. Hak det fint. Sådan der. Og en lille smule ramsløg. Der er en 5-7 stykker. Og hvis du ikke har ramsløg, så tager du bare et fedt hvidløg og lige knuser ud i det. Og det skal jeg til sådan noget chiffonade-agtigt, sådan nogle helt tynde strimler. Er I med nu? Det skal ikke tage så lang tid, det her. Sådan der. Jeg tjekker lige op på rigets tilstand her i... Puha! Nå, men det her bacon er ved at være færdigt på alle måder. Så lige vende broccolinien. Nå, det gik jo pænt stærkt med det bacon der. Nu vil jeg også sige for stærkt, men vi kommer lige lidt salt og lidt peber i. Værsgo. Og husk, når der er kartofler i, så synes jeg godt, der må være rigeligt med, hvad hedder det, salt og peber i, fordi det bliver sådan en lille smule fersk. Og så tager jeg 300-400 gram kartofler, og de skærer i stykker. De er bare kogt og pillet, og det er fordi, jeg egentlig godt kan lide, at der er en lille smule tyngde i det. Så kan du nøjes med at lave en salat til det her. Så tager vi broccolinien, og vi tager lige MF her. Og så skal alt det her egentlig bare lige vendes godt rundt. For mens løgene lige bliver færdige, så kan det her, så står de jo lige og trækker i marinaden. Så var min plan faktisk at sætte den til siden. For nu kører vi videre med noget helt andet, meget mere klassisk. Og det er den der klassiske kartoffelsalat. Det er nok den, jeg har ventet på, for det er den, som de fleste kender. Der er ikke nogen, der kender de der broccolini-kartoffelsalater så meget åbenbart. Men jeg starter med 2-3 spiseskefulde creme fraiche, og det er fordi, jeg ikke har mere. Normalt så plejer jeg, men så vil jeg også lave en større portion, men der er også grænser for, hvor meget jeg egentlig kan spise. Så kommer vi tilsvarende, måske lidt mere mayonnaise i. Jeg plejer at lave den selv, men jeg var lidt udfordret på tiden i dag. Så det er sådan en japansk version her. Brug en helt almindelig købe mayonnaise, eller lav den selv. Og jeg ved godt, jeg burde have lavet den selv. Men det har vi ikke nået i dag. Igen. Godt med salt og peber. Så har jeg cirka 2 spiseskefulde kapers. 1, 2. Så tager vi skalotteløjet og halverer det, fordi det gør jeg altid. Ja, altid. Fine strimler. 2 skalotteløg. Du kan også bare bruge et enkelt løg eller et røde løg. Og jeg synes, det er ret vigtigt med godt med løg i. Rimelig vigtigt med en god portion fint hakket hurløg. I hvert fald pas på, at det ikke flyver væk. Der kan du godt være en lille smule sådan sørg for, at det er skåret pænt, fordi der gider ikke sådan de der lange trævløg, hvidløg eller hurløg.
Vi tager også lige en lille smule ramsløg. Det plejer jeg ikke normalt at gøre. Mest fordi det ikke er ramsløgssæson altid. En lille smule ramsløg, det behøver du ikke. Og nu kommer vi til at gøre den ikke klassisk. Ej. Det må I leve med. Og som altid, en god spiseskefuld sender. Værsgo. Og så kommer en lille smule eddike i også. Der er lige under en spiseskefuld. Og en lille smule tabasco, fordi det kan jeg faktisk godt lide. Bare et par dryp. Og så rører vi rundt. Så har jeg faktisk dressingen her. Og så skal de bare skæres i mindre stykker. Og den her, den har rigtig godt af at lige at få lov til at stå og trække nogle timer i køleskabet, før den bliver serveret. Og når den er gjort det, så skal de smage på den med salt og peber og eddike igen. Fordi det, hvis det bliver optaget i, ligesom kommer ind i kartoflen, så mangler der måske nogle gange lige en lille smule kant på den. Lige pas på fingeren, det er faktisk en skarp kniv det her. Igen kartoflerne. De er kogt indtil de er møre, men ikke til de er kogt i stykker. Og jeg kan godt lide at bruge asparges-kartofler til det, fordi det er som om, at de har lige lidt mere modstand, hvis du er heldig. I stedet for kapers, der er der også mange, der bruger sådan nogle små cornichoner. Eller sådan nogle små, syltede drueagurker. Men jeg er kommet til at købe et kæmpe glas af cornichoner. Så det skal jeg lige have hul på. Men det giver sådan lidt samme effekt. Så du bare brug det, du har. Og så skal det bare godt røres godt sammen. Hvorfor puttede jeg ramsløg i? Nu kommer jeg til at ødelægge den. Den var sådan helt klassisk, og nu har jeg bare ødelagt den. Undskyld. Nogle gange, så kører det bare hurtigere op i mit hoved, end jeg selv kan være med til. Men her, der er kartoffelsalat. Og den er ikke helt så fed og ulækker, som de nogle gange kan være i der købe nogen. Den er marineret, og den bliver endnu bedre af at stå. Så kan du pynte den med radiser, eller bare en lille smule fint hakket purløg. Jeg har ikke nogen radiser, så jeg tager purløg. Værsgo. Så er der klassisk, næsten klassisk kartoffelsalat. Sætter vi lige den her ud til en side. Så springer vi tilbage til den her. Lige rører lidt rundt i det. Og jeg tror faktisk, løgene er ved at være... Altså, de skal jo ikke være helt fuldstændig brændt af, men altså, hvis de er sådan lidt derhen af... Hvis I, nu er det begyndt at blive bløde og dejlige. Vi skærer dem lige lidt mindre stykker. Så meget løg vil man alligevel ikke have. Og de er faktisk varme. Den er til at få dem op med. Jeg elsker de her karamelliserede løg, for de får sådan en dejlig rund smag. Nej, så skal den jo også, jeg skal se igen. Der er 100 gram tomater her. Måske. Det siger vi bare. Og så salaten. Den kommer i her. Skær den lidt groft. Der er ikke nogen, der gider sådan noget totalt fint hakket noget. Og det er egentlig bare bedst at vente med det, indtil der lige er sådan. Jeg tænkte mig godt kølet lidt af. Heldigvis går det ret hurtigt, når man står udenfor og laver det. Det kan også være lækkert lige med den her. At komme en smule oliven eller kokhjerter eller solsalat og tomater i. Men i hvert fald, så er vi her næsten med sådan en lækker grillsalat. Det eneste, der mangler, lige et par skiver bacon. Og her, der har du så bare Magleby Lilles bedste kartoffelsalater. Der er den klassiske, godt nok lige garneret med en lille smule ramsløg. Og så har du den grillede her, hvor jeg har kørt... ja, det har du jo selv set. Men i hvert fald, det her, det er to salater, som faktisk ikke gør dig flov over at spise salat. Synes jeg ikke. Og så er der jo min yndlingsgrøntsag i den ene. Bacon. Men... Velbekomme!